Leder du efter et rummeligt kølet fryseskab, hvor du kan stole på, at dine madvarer bliver opbevaret på den mest optimale måde, så skal du tage et kig på den her model fra Beko. Udover at være særdeles pæn at kigge på, så har den her model også rigtig mange gode fordele, som du uden tvivl vil sætte pris på i din hverdag. Skabet er udstyret med et lækkert LED-lys, som giver dig et godt overblik over dine madvarer, og LED-lys afgiver heller ikke nogen varme, som traditionelt lys har det med at gøre. Skabet er derudover udstyret med en ventileret køleblæser, som sørger for, at der er samme temperatur på alle hylderne. På den måde skal du ikke tænke over, hvilken hylde du placerer dine madvarer på. Modellen her har en rummelig og overskuelig indretning. Du får fire hylder i køledelen med en praktisk vinhylde, som kan bruges til alle typer flasker. Nederst i køledelen får du også to skuffer, en nulzone skuffe, som er god til ferskvarer, og en almindelig grøntsagsskuffe. I frysedelen får du tre fryseskuffer, hvor du gerne skulle have plads til alle dine frysevarer. Nogle gange kan der opstå lugt og bakterier i køleskabet, men det har Beko faktisk taget højde for. De har nemlig udstyret skabet her med et aktivt luftfilter, som målrettet går ind og nedbryder uønskede lugte og ubudne gæster. Det gøres i samarbejde med den ioniseringsenhed, som nedbryder og eliminerer bakterier, hvilket i sidste ende faktisk bare forlænger din madvarers levetid. Så Beko har her udviklet et skab, der er særdeles hygiejnisk og som indirekte også modarbejder madspild. Det er rigtig kedeligt at afrime fryseren, og derfor har Beko udstyret modellen her med No Frost, hvilket betyder, at den selv afrimer sig selv i frysedelen, hvis der er behov for det. På den måde skal du aldrig ærge dig over, at der pludselig ikke er plads nok i fryseren, fordi at den er fuld af rim og is. Husk for en god ordens skyld at tjekke, at skabet passer ind hjemme hos dig. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.